Hej, vi sidder nede på biblioteket. Vi sidder og drikker en kop kakao. Så jeg vil fortælle lidt om den her nye mobil. Det er en Samsung. Man kan også få den i hvid. Ja. Så jo, få lidt klik der. Okay. Men vi har vist os outfit i dag. Altså vores. Ja. Hvem skal vi smarte med? Vi starter med mig så. Start mig. Okay. Så jeg har sådan en vest her på, hvor man bare, ja. Så lidt om bagpå, så er der kulør, den er på. Der har jeg sådan en top, sådan en Veomoda. Den her fra, det står der ikke engang. Det står USB. Eller faktisk et M. Der står kun et M. Det andet, det jeg ved ikke, hvad det står. Hallo, sammen til hovedstændisk. Okay, så lad os, ja, så er en hvid top 1 med på M. Så har jeg et bukser fra H&M. Dear Credit. Bare det, så har jeg bare, ja, de par strømmer på, og de er lige fra H&M. Så store strømmer, og så H&M. Så har jeg en gummistol fra Dødt Brystskud, altså brystkræft. Så kan jeg lige fortælle, hvad det koster. Jeg får den her jakke. Den fik jeg den siden, så den ved jeg ikke, men jeg tror, man har fået den. Jeg var måske en genbrug eller noget. Så den her Veomoda top fra Veomoda. Og det kostede 250. Det var deres sommerkollektion af Veomoda. Det er nogle gange et dyrt mærke. Og så den her top her kostede 70 kroner. Bukserne, de kostede 100. Kostede 100. Ja. Og mine strømmer, de kostede 70 kroner med. Altså 2 andre på sokker også. Og så det Zara. Jeg ved ikke lige, hvad det koster. Nej, men så bare stille det op og vis det. Kom nu. Men jeg ved ikke, hvad det er fra ellers. Det er derfor, der er et mærke. Det er en Visible, den her trøje. Rejs det nu op, altså. Så hvorfor gør du det ikke? Ellers kan vi jo ikke lave YouTube-videoer hjemme med mig. For det er sådan noget, man laver. Kom nu. Okay, så kigger vi, hvad der er på den her mobil. Det er Zaras, ja. Så det sidder tit, den er gammel bagpå. Ja, først. Og skal lige gå ud ved at optage. Så skal du få en telefon. Det er ikke. Ja, okay, nu kommer vi. Først, så er der bare det her. Gør vi videre. Og sådan der. Så er der ikke noget. Så er der en Google ting. Og så står der, tryk for at logge ind på RM20. Og så Så er der ikke mere. nej. Der skal vi først gå ind på. Skal vi gå ind på alt? Nej, vi går bare ind på galleri. Jeg skal se billeder. Må jeg lige kigge, om der er en billeder af dig? Nej. Okay, vi siger tak for i aften.